Kan man forestille sig noget smukkere end en solopgang over den røde Outback, set fra en luftballon? Muligheden, ja, den har I i Alice Springs, men I skal tidligt ud af sengen. Du kan se i baggrunden for mig, der er ballonerne ved at blive pustet op med helium. Og vi forventer, at vi skal flyve klokken cirka 5:30, fordi solen står op omkring 5:30-5:35. Og højdepunktet er selvfølgelig at se solopgangen her. Og når man lider af højdeskræk, ja, så kan turen være en ganske grænseoverskridende affære. Jeg har det egentlig forbavsende roligt, vil jeg sige. Der er ingen tvivl om, det er grænseoverskridende for mig, fordi jeg har lidt det her med højder. Så det er ikke sådan, jeg har ikke været så vild med det, men altså first time for everything, så nu må vi se, hvordan det går. Men vi skal formodentlig op i cirka 1000 fods højde, efter hvad de har sagt, og vi skal flyve cirka halv time til 3 kvarter. Så det går nok. Luftballonen er ved at gøre klar til afgang, og alle passagerer er ombord i den store kasse. Jeg er ved at pisse i bukserne. Lige nu er jeg. Men det går vel. Jeg har tisset meget, inden jeg skulle herud. Er du nervøs? Ja, det er sgu lidt. Okay. Ja, det må jeg indrømme. Men efter kun ganske kort tid i luften, så har den værste højdeskræk fortaget sig. Jeg havde en forventning om, at hvis man steg langsomt og hele tiden havde øje med jorden, om jeg så må sige, så vendede man sig til det. Det er rent faktisk situationen. Der er ikke spor. Og så er der jo bare tilbage at nyde turen og den smukke solopgang. Den kænguru herovre. Sikkert tilbage på det røde sand er det tid til at gøre status. Fantastisk. Der er ikke andre ord, der dækker det. Unikt. Det er utroligt. Jamen, der er ikke noget at være bekymret for. Altså, fordi det der med, at man løfter sig langsomt og hele tiden har kontakt med jorden, faktisk, det gør, at du får ikke den der afgrundsfornemmelse, som mange har, ikke? Altså. Så det er no worries. Og hvad er mere passende end at afslutte en fantastisk morgen med et glas champagne og lidt morgenmad i den australske Outback? Det bedste ved en tur i luftballon er den ro og stilhed og den super smukke solopgang. Og så selvfølgelig den gode afslutning med morgenmad i Outbacken, som er for alle aldersgrupper. Og det kan man også se på den tur, vi har haft i dag.